hver eneste proces, den tager først rigtig fart i det øjeblik, hvor jeg finder der, hvor jeg finder den, hvor jeg finder en personlig grænse, jeg ligesom bryder igennem. Jeg er nede og har en lille forprøve med en musiker, som spiller på et særligt instrument, og det er faktisk derfor, jeg er hernede, fordi det er Ornn Martenot, hedder instrumentet, som er et gammelt elektronisk instrument. 6 octaves, and then one more, and then transpose here, one more here. Så derfor så er det ret vigtigt, at jeg kommer ned og møder den her musiker, og ligesom ser instrumentet og hører alle de vilde muligheder, der er. Den store utopi er ligesom den rene, abstrakte musik, som bare flyder ud. Og så alligevel har den aldrig rigtig fanget mig, fordi jeg synes netop det her med, at musikken er forpligtet i noget. Den er bundet op på noget, der betyder mere end bare den selv. Det betyder mere end bare, at akkorden her er smuk, musikken her er struktureret på en særlig måde, men som er mere, som siger noget om, hvem vi er som mennesker, og hvad det er for et liv, vi lever med kærligheden og med sorgen og med smerten osv. Derfor så er jeg meget optaget af kontrasten mellem det abstrakt strukturerede koncept, struktur osv. I virkeligheden en meget, meget strukturalistisk tankegang. Og så på den anden side et musikalsk materiale, altså selve den musik, der placeres ind i den her tankegang, som er næsten overdrevet emotionelt. You have something like 8 octaves. Okay, så et grundlæggende dilemma som komponist er netop det her med på den ene side at have alle de muligheder, som instrumenterne giver, og så på den anden side gerne at vil have et nærvær. Og det har helt klart også været et konkret dilemma, og det er også derfor, jeg i den senere tid har gået ind i mine egne værker og performer selv som sanger eller performer. Ikke fordi jeg er den bedste sanger, men fordi, tværtimod, men fordi jeg netop er på den måde kommer tættere på, både kommer tættere på publikum, kommer tættere på musikken, og ligesom sætter min egen person i spil. Fordi der er helt klart en afstand, som jeg selv som publikum faktisk afskyr. Det der med en afstandtagen, en distance mellem værket og den skaber, og mellem værket og lytteren. Og det er meget, mit projekt handler om, simpelthen at minimere den afstand. Jeg søger hele tiden derhen, hvor instrumenterne bliver så fysiske som muligt. Hvor man virkelig kan mærke det menneske, der spiller. Hvor man kan mærke den krop, der arbejder bag instrumentet. Så det er, hvad kan man sige, egentlig hele tiden, både i de litterære overbygninger og også i sådan instrumenternes fysikalitet, er det faktisk en slags afvisning af den abstrakte musik, for det er hele tiden ligesom dens rod i virkeligheden, altså i menneskelivet eller i kroppen, der udøver musikken. Det er det, jeg på en måde er ude efter. Et mål for mig er, at hvert eneste værk har sin egen identitet. Og selvfølgelig vil man kunne høre mig igennem værkerne, altså at det er mig, der har lavet dem. Så der er et vist slægtskab, fordi jeg har lavet det. Men jeg er ikke en type komponist, som ligesom har en stil, som jeg så bare skærer af, så at sige. Det er aldrig nogensinde indholdet, der skal tilpasse sig håndværket, men det er håndværket, der skal tilpasse sig indholdet. Og derfor så er det... Derfor så må man være klar til at bryde alt ned, bryde sin håndværk ned, og så simpelthen bygge det op til at få det til at passe til den bestemte virkelighed, som et særligt type indhold kræver. Yes. Det at opleve et kunstværk, det at lytte til et kunstværk, for man skal få det maksimale ud af det, så skal man sætte sig selv i spil. Og derfor mener jeg også, at kunstneren bør gøre det. Altså man bør ligesom gå et ekstra skridt hen imod hinanden, for ligesom at mødes, i stedet for at stå og betragte hinanden på afstand. Så derfor holder jeg meget af den her, netop det at udfordre grænsen, det at bryde den, fordi i det øjeblik, vi gør det, både som lyttere og som kunstnere, så udvider vi faktisk verden.